Jeg sidder så op på tilskudspladserne i forbindelse med Christmas show, og så siger de mit navn, og så bliver jeg sådan fuldt ned på banen. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal, som i dag bliver tredje afsnit af mine heste igennem tiden. Jeg vil helt klart anbefale jer lige at se de to andre afsnit, inden I ser den her, for at få hele historien med, så giver det lidt mere mening. Den her video indeholder reklame for By Flika, men det vil jeg fortælle lidt mere om senere. Vi befinder os i øjeblikket i slutningen af år 2014. Jeg er 15 år gammel og har i øjeblikket Ale og Polle, som jeg rider og stævner på. Ale og jeg, vi deltager blandt andet til Fynsmesterskab, Christmas Show og JBK, hvor vi får placeringer med alle gange. Ale og jeg var så virkelig on fire i den her periode, og vi havde sygt mange gode oplevelser og rev virkelig mange placeringer med hjem. I forbindelse med Christmas show, der udlod de noget, der hedder et drømmelegat, hvor alle os ponyryttere, vi kunne sende en form for ansøgning ind, hvor vi skulle svare på nogle spørgsmål, blandt andet hvad det her drømmelegat skulle bruges på. Der var tre forskellige priser. Der var en på 5.000 kroner, en på 10.000 og så en på 20.000 kroner. Jeg sidder så op på tilskudspladserne i forbindelse med Christmas show, og så siger de mit navn, og så bliver jeg sådan fuldt ned på banen, hvor jeg så bliver tildelt den store præmie på 20.000 kroner. Det er virkelig noget af det vildeste, jeg nogensinde har oplevet i min ridekarriere, og virkelig et kæmpe klap på skulderen at få uddelt sådan et drømmelegat. Vi kom også i ridehesten, og ja, det var bare virkelig fedt. Altså, wow. Polle og jeg var på det her tidspunkt begyndt at tage hul på LA-programmerne i dressur. Det gik en smule blandet. Altså, jeg vil sige, at Polle, han har altid haft super meget potentiale, når det kommer til dressuren, men han har altid bare haft så meget energi, som man ikke rigtig har vidst, hvor han skulle bruge den henne. Så det var også lidt svært for mig sådan lige altid at håndtere, når han var lidt ekstra frisk. Men potentiale havde han i hvert fald. Så som I nok kan høre, så brugte vi og specielt min mor rigtig mange penge på at køre frem og tilbage til stævner og stævnestarter og så videre. Og det er altså her, at jeg vil ønske, at jeg havde vidst om dagens sponsor, som er By Flika. Med By Flika kan du nemlig tjene penge på at leje din hestetrailer ud i de perioder, hvor du ikke bruger den. Selvom jeg havde ret mange stævner tilbage i år 2014, var vi altså aldrig afsted hver weekend, så vi kunne for eksempel have udlejet vores trailer i de weekender, hvor vi ikke var afsted, eller i hverdagene, hvor man jo heller ikke er til stævner så ofte. Udover at man selvfølgelig kan leje sin egen hestetrailer ud igennem By Flika, så kan man altså også leje andres hestetrailer eller hestetransporter igennem By Flika. Man kan endda også leje en chauffør igennem By Flika, hvis man ikke har et trailerkørekort eller ikke er så komfortabel med at køre sin hest for eksempel på nogle længere strækninger. Det er mega nemt at tilmelde sig, og det er altså også gratis. Du skal blot gå ind på byflika.dk, registrere din trailer, skrive, hvornår du ikke bruger den, og så sørger de altså for at forbinde dig med kunder, der står og mangler en trailer, lige når din er ledig. Jeg har smidt et link til By Flika ned i beskrivelsesboksen, så hop der endelig derind, hvis du ligesom mig godt kunne bruge at tjene lidt ekstra penge til f.eks. stævnestarter, eller bare til at forkæle din hest før. Vi befinder os nu i slutningen af år 2014, og der kommer altså en ny pony ind i billedet på det her tidspunkt, men kun for en kort periode. Han hed Lasho, og det var nogle af vores venner, der havde købt ham. Han var en ren dressur pony, men jeg nåede ikke at ride mere end, jeg tror, måske 10 gange på ham, før de så valgte at sælge ham igen, fordi han ikke var lige var noget for dem alligevel. Til mit held, så vælger de altså at købe en ny pony, og det er Alonso, som mange af jer nok godt kan huske. Han har i hvert fald været en ret stor del af min YouTube-kanal back in the days. Han var på daværende tidspunkt en super dygtig dressurpony, altså han havde gået flere PAI-programmer med rigtig gode resultater. Han havde også sprunget en smule, ikke mere end LB eller noget, men han synes altså, at det var super sjovt at springe. Så som den springrytter, jeg nu er, valgte jeg jo selvfølgelig at tage ham med til stævner sammen med Ale for ligesom at se, om det var noget, at man kunne bygge videre på. Alonso blev hurtigt bedre og bedre til at springe, og hans ejer valgte faktisk at flytte ham hjem til os, så jeg havde mere tid til at kunne ride og springe på ham. Så han blev altså min nye låneponny. Jeg synes det er sjældent, at man finder rigtig gode låneponnyer eller heste for den sags skyld, men jeg var altså rigtig heldig med både Ale og Alonso, så tusind tak til deres ejere selvfølgelig. På det her tidspunkt, der begynder jeg altså også at uploade en masse mere på YouTube, og jeg har blandt andet en stævnevlog med Alonso og Ale, som har over 100.000 visninger den dag i dag. Så er vi klar igen til anden runde. Begge ponyerne er gjort klar. Det går faktisk bare generelt super godt med både Ale og Polle og
Alonso, og vi er specielt super overrasket over, hvor god Alonso han egentlig er til at springe. Men ligesom alting går godt, så vender heldet. I maj 2025 kommer Ale Stock halt ind for fold. Han får kort tid efter konstateret en seneskade, og vi giver ham naturligvis en længere pause på, jeg tror, 2-3 måneder, men han bliver overhovedet ikke bedre og har stadigvæk ondt og halter. Vi tager ham altså til yderligere undersøgelser, som viser, at han har en blødning i hovbenet. Hans ejer vælger at aflive ham, hvilket jeg egentlig godt forstår, fordi han havde super ondt, og det var ikke blevet bedre med både tid og behandlinger. Jeg var selvfølgelig rigtig ked af det, og endnu mere ødelagt, fordi at Ale han bare havde en speciel plads i mit hjerte. Jeg kunne nogle ting med ham, som andre ikke kunne, og oven i det var han bare en virkelig speciel pony, som jeg også fortalte i en af de forrige afsnit, og det gør bare, at man får et lidt stærkere bånd med dem. For lige at snakke om noget, der er knap så trist, så havde jeg jo selvfølgelig stadigvæk Alonso og Polle, og Polle og jeg, vi var på Det Store Dyrskue i sommeren år 2015. Jeg har lavet en vlog fra det, og den synes jeg virkelig, at I skal gå ind og se. Det er jo en af de helt gamle, men jeg synes, den er så hyggelig. Nu er vi lige kommet tilbage fra dressurkonkurrencen, og Polle han klarer det sådan. Hej, Julie. Og Polle han klarer det sådan. Okay. Vi er stadig nede ved Polle, og vi har fået hentet hængekøj. Samme sommer vandt vi også en LA1 med 68,6%, så det gik altså også fremad med Polle i dressuren. Vi havde faktisk også både Polle og Alonso med til Fynsmesterskabet i dressur, hvor jeg red på begge to i den første runde, og så valgte jeg så at tage Alonso med til den næste runde. Jeg endte faktisk med at blive første uplaceret med Alonso, selvom jeg jo altid mest har været til springning, og stadigvæk er det. I slutningen af år 2015 rider Alonso og jeg faktisk vores første MB. Så han er altså gået fra at kunne ride LB til MB på cirka et års tid. Vi var altså også til Fynsmesterskabet for hold i springning, hvor vi fik en fjerdeplads. Det var virkelig fedt, og jeg kan huske, at Alonso og jeg, vi redde ligesom den afgørende runde, hvor hvis vi havde fået en bum, så havde vi ikke fået en placering. Sådan! Og vi blev nummer 3. Jeg fik vist sagt nummer 4, men vi blev nummer 3. Vi var også til JBK, som nok er en af de sådan, største baner, jeg har reddet på, hvor vi fik en 9. plads. Så alt i alt var Alonso altså bare en super god springpony og en rigtig guttermand, som bare gik igennem alt for sin rytter. På det her tidspunkt begynder vi faktisk at kigge på en stor hest til mig, da jeg kun har et år tilbage som ponyrytter. På det her tidspunkt har vi ikke et mega stort budget at købe for, så vi er selvfølgelig åben for en lånehest, fordi vi har haft super gode oplevelser med de låneponyer, vi har haft. Ved et tilfælde finder vi faktisk en lånehest med henblik på køb, hvis hesten er noget for os selvfølgelig. Det skal dog vise sig ikke at være en lige så god oplevelse, som det havde været med Ale og Alonso. Men det vil jeg fortælle meget mere om i næste afsnit. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med. I må endelig gerne smide et like og en kommentar, og så husk at abonnere på min kanal, hvis I kunne tænke jer at se mere fra mig. Jeg kan virkelig mærke på jer, at I synes, at de her afsnit er spændende, og jeg synes også, de er så hyggelige at filme, så se frem til mange flere. Så må I ellers bare have det mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej hej!